Der var nogen, der havde spurgt Kurt Angle på Twitter her for nylig, om hvis han wrestlede mod Brock, hvem der så ville vinde, ikke? Mm. Angle han svarede bare, Lesnar, punktum, lol. Mm. Så skrev han nedenunder, I'm old, punktum. Altså, Angle han er 47. Ja. Det er sgu ved at være deroppe af. Som alle de piller og sådan nogle ting, han har taget på et tidspunkt, han må være herret. Altså. Jeg tænker, det kan sgu ikke være helt sundt i hvert fald. Det er lige faldet mig ind, hvor lang tid siden der jeg har brugt Skype sådan rigtigt. Ja, jeg sad og så kigger på den. Jeg er den til at åbne, hver gang jeg åbner computeren. Jeg har bare lyst til at slette det. Jeg bruger det ikke rigtigt. Det er det bedste, jeg nogensinde har prøvet. Ja, det er godt for. Det bliver... der er en update